Hej og velkommen til Spørg Kasper. Det er lidt tidligt lige nu. Klokken er 7 cirka, og ja, jeg er lige stået op, så hvad hedder det? Jeg skulle lige have min godmorgenmonster her, hvad hedder det? Og så tænker jeg, hvorfor ikke? Jeg plejer normalt at drikke den jo rimelig hurtigt, så jeg tænkte, hvorfor skulle jeg ikke bare prøve at bælte den? Fordi der var mange af jer, der har spurgt, om jeg ikke kunne lave et forsøg 3, hvor jeg prøver at bunde en monster. Og altså, jeg ved ikke hvorfor, jeg tror jeg har en eller anden form for sådan noget skræk eller sådan noget, fordi hver gang, at jeg skal, prøve at bælte en monster, så går det galt, når det er på kamera, men jeg kan godt, når det bare vender og sådan noget, jeg gør det for, men når du ved, så Kasper bund en monster, dit fjol, eller ikke fjols, men bund, ja, men står det, ja okay, men nu vil jeg prøve at bunde den, og det er en 500 ml. Så det, der er meget koffein i. Men ja, jeg prøver at, jeg kan ikke lige tid og sådan noget, men vi prøver at se, om jeg kan. Okay, gør det selvfølgelig så hurtigt, jeg kan. 1, 2, 3, nu. Au. Jeg tror, min mave, det låser. Jeg fik op i næsen. Og det kan jeg ikke være. Jeg er cirka her til. Jeg er nødt til at stoppe. Jeg fik op i næsen. For helvede. For helvede, mand. Jeg håber, I nød videoen, og så må jeg prøve igen en anden gang. Måske ikke lige klokken 7 om morgenen, men nu er det i hvert fald frisk resten af dagen. Men jeg skal nok lige have en over middag, men ellers, yes. Jeg håber, I nød videoen.